Jeg er relativt ny her i det her sammenhæng. Det er bare fiktivt. Ja. Hvor har du det? Det er det. Ikke det hele, i hvert fald. Har du en rød sæde? Den er stoppet på grund af overlæs, den her. Nej, det var kun lige akkurat i hvert fald. Jeg tror ikke, vi skal køre en dobbeltdækker igen i det der læs på sådan. Hej. Det er Tommy, ham som går lige over. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg kan tage ham, når du derfor må det være på højsiden. Du kan altså tage til Friborg med overslag med. Det vil jeg gerne. Men du har alligevel skal have maskinen med hus, så. Skal jeg have den bagpå, kan jeg se. Det var mere Hej. Det kunne godt blive en mand.
Jeg har aldrig tænkt over det. Men jeg har altid fået det der at vide, at lige snart jeg er nemt til at påvirke, eller hvad fanden det hedder. Nej, jeg har en kammerat på Fyn. Og der siger hun, hvis nu jeg har snakket med ham på vej hjem eller et eller andet, og jeg så kommer ind, så siger hun, du har lige snakket med Thomas. Altså, det er stensikker hver gang. Og jeg lægger ikke selv mærke til det. Oppe i Randers, der siger de 14. Ja. Jeg vil ønske, at jeg kunne sige Skanderborg, ligesom du siger det. Ja. Nej, det er også det, jeg siger. Jeg ønsker, at jeg kunne sige det, ligesom du kan. Jeg synes, det lyder vildt fedt. Jeg kan ikke sige det rigtigt. Jo, det gør det. Og de der brune kitler, de har på, det har du da ikke oplevet. Jo. Lidt med vognen, når man ikke og så kører over og henter en topvogn, som går op til stigen. Ja, lige fedt, ja. Så bliver der fedt til den samme. Ja. Ja, ikke lige som det er. You go to track 4 again to the seat. Grenobro. Ja. Nu går du stille igen og spor 3. Tak for det. Det er tak. Okay. Første januar. Ja. Det er selvfølgelig også fint. Men det ville jo være mindre, hvis de skulle have været med den her. Nu ved jeg det ikke. Den kører 1849. De kunne da arbejde på den, mens han løb om på den. Jeg på den i et. Det er lige meget. Så laver jeg sådan næste. Ja. Nej, det er også rigtigt. Ja. Det skal du ikke. Du skal ikke lave om på det. Jeg synes, det er fedt, Tom. Det er dejligt. Men jeg kan godt forstå forvirringen fra førersiden. Ja. Han tænker, okay, jeg skal slippe den der efterlade den i et. Og så først der sker, det er, at der kommer en NT over og henter lortet. Ja. Ja, det er en måde at fejle. Ja. Indtil... Stefan. Ja. Klugnummer. 359. Ja. Danke. Velkommen til. Tak. Så vi kører. Ja. Om 10 minutter kan du så enten være herinde eller inde på sidesporet. Nå. 5 imponerende. Det kan jeg godt svare på. Det er 21... Pisse godt.
21.56. Det er godt. Hvor det er inde i en ulykke, det her. Var han ikke lige meldt? Jo. Det havde fungeret, han glemte alt om det. Når der er plads, så vil jeg gerne have Thomas ind, så vi kan få ham over til Andreas. Men jeg ved ikke, om det giver... Ja, det er for slagter, ikke? Du må gerne komme ind i et. Så skal vi ud bagved. Nej, men det er jo kun fordi jeg ikke har lavet det endnu, men den ligger klar. Problemet er, at den involverer mere end mig, og jeg kører helt i på. Så bliver det lidt mere... Nej, du kommer ind i et. Ja, det er jo godt. Men det kommer, fordi jeg mangler i hvert fald en eller anden indikering af, at der holder noget ude med din signal. Ja. Fordi det er fint nok, så har man aftalt, at jeg sender noget til Jakob, og så må han sende noget den anden vej, når han har modtaget det. Ja. Og det er der ikke noget sikkerhedsmæssigt forsvarligt i, men problemet er, at inden jeg har sendt min ud af byen, så har jeg glemt alt om den aftale. Jeg har sat krydset, så jeg kan godt følge med i det. Jeg sender ikke noget nyt, men jeg glemmer alt om, at jeg skal sende signal ind i byen. Så kan du holde det over i signal og glo i. Ja, præcis. Nå, det kan jeg nok hjælpe med at... Jeg har stadig en ny job, så jeg skal lige have lidt hjælp. Ja. Må jeg låne 4? Ja. Helst egentlig ikke lige nu. Nå. En på tæren til. Okay. Det var bare så, jeg ryddede det for dig. Ja. Men jeg gider ikke høre noget om du er presset. Jeg har 3 rangertræk på vej ind nu. Hvad siger han der? Fuck, det der, det er galt. Stop. Jeg har lavet en fejl. Træk lige ud igen. Det var da irriterende. Og den står og blinker rødt. Hvad siger du, Torben? Har du lavet endnu en fejl? Stopper det. Hvad? Ja. Ja, det skal det er lige meget. Nej. Ja, det må jeg gøre. Så kommer du ikke i mikrofonen. Hold da op. Kan du så ikke lige holde an her? Ja, hvis du kommer tilbage. Yes. Der er en stykke Vi har gods. haft Helt tilbage til... du kan se sporstopperen derude. Ja. Nej, så du kommer i nabosporet. Okay. Så du må godt holde med maskinen ved den, fordi så passer det med det skifte der. Godt. det jo. Michael, jeg tænker, at postkorten ryger med over med MT'eren. Ja, tak. Ja tak, så er der ret frem i det spor her. Yes. Eller i virkeligheden hele vejen i det spor her. Ja, så jeg trækker helt derud. Ja. Jeg skal køre 375, eller bare jeg skal have noget materiale af. Og så. Det er en lang station, så man kan godt lige give den lidt med at leve af, ikke? Så vi kan blive færdige i aften. Hvad siger du, Torben? Må jeg komme ind? Det er ikke så en person. Det er den her vogn, vi er til. Og ikke dem, der holder her, Michael? Ikke på vognkorten.
Det må man det. Kan du ikke lige tage på? Okay. Det var en fornøjelse. Ja, det var virkelig dejligt. Ja, det var godt. Ja, selvfølgelig. Torben. Jeg er kommet med køkken. Ja. Er ude det sidste spor. Du må køre. Inden lidt. Vi lige kan nå at komme lidt op i fart, inden vi skal stande sig ind. Fuck, det er fedt. Er det ikke Max Land? Åh, det der. Okay. Er ikke noget med de kulbomme, som du stiller? Der er også noget, der er noget bagpå. Det kunne jeg få på filmen. Nå, nu var man ikke kunne se det der. Hvornår skal Pulenkålen køre her? Er det først i næste? Det er lyt. Ja.
skal jeg lige have det her flippet. Nej. Her nu. Kom altså, du er noteret på UT. Det går godt. Ham her, han kommer ind, og så smider han en postvogn. Yes, det er P1777, der kommer der. Ja, postvognen gør det. Vil du lægge den af? Det kan I tro. Fedt. Så har du en sportsbæring med på 2 her. Ja. Marius, er der en pind derovre, som jeg kan få? Ja, det er jo 2. Okay. Jeg har også flere. Jeg har sådan en dispenser heroppe til. Okay, fedt. Fik lige båndkortet på, den ligger der. Ja. Ja. Der er aftensmad. Kør frem til næste station. Stopper du på uret, når det lige er... Det er godt. Det er du sgu da god til. Ja, ja. Det er så. Ja. Det er sådan, det står beskrevet, det der. Er det det? Jeg har aldrig læst det. Jeg kunne forestille mig det. Der er der mange, der er på tysk. Ja, man kan ikke du bestemmer selv, hvordan du giver til det. Hvad er det for en... Det ligner noget øl. Skummer der noget, det der øl? Ja, det er min urin, den er lidt. Nå, Det kan du skive det. De vælter ind og ud. ja. Men sker der for mig, du? Men så John, er du her i morgen også, eller? Nej. Tak for snart til vej hjemme. Du er snart til vej hjemme? Ja. Jeg så den næste plan, der var at trække. Ja. Det skal lige se mig. Okay. Det vil heller være lige sådan tidligere i morgen, lidt i det. Nej, vi har Aldum, han er hjemme på efterskolen her weekend. Hvis jeg skal nå at se ham, så er det i morgen. Men tak for det, altså. Jamen selv tak. Jeg er en lille smule nu. Ja. Jeg skal lige bilen varme med. Yes.
signal, det stod på der. Det står på stop. Kan du se det? Ja, det står på stop. Tilbage ved en lille slag. Kommer der med mig? Ja, det var også gerne. Det var også den mange to. Ja, men det var bare i orden. Det er sammen som fast sammenkoblet, det må de være, ja. Dobbeltsæt. Sådan du vil købe den en ja. John, der kom på nu. Ja. Nå, okay, det er også det. Ej, han sagde det da ikke, så. Nå. Kom vi over det? Jo, jamen, altså, det er dig, der gør, at jeg kører. IC2 og IC3, der var ikke noget, der var flottere end det der, vel? Nej, det er det. Og der var ingen, der var i tvivl, at det var lyntog. Nå, så fik jeg lov til at køre gennem stationen også. Ja, hvor skal du være hen? Den næste er over til Nyby. Nå, ja. Med det gods der. Ja, men god tur. Jo, tak. Split.